Hej, jeg hedder Maria Kvist, og jeg skal være din værtinde ved vores LIFT-konference 19. marts 2022. Herinde bagved mig, der kan I se Åben Kirkes nye faciliteter, og det er selvfølgelig her, at vi afholder konferencen. På LIFT-dagen, der skal vi møde Bente Jacobsen, som har mistet 3 voksne børn med blot få års mellemrum. Det bliver en fortælling om et liv med stor sorg, men også et liv med håb. Vi skal også møde praktiserende psykolog Henning Nisgaard, som vil give os god råd til, hvordan vi netop møder mennesker, hvis liv er slået i 1000 stykker. Og så skal vi høre præst Lars Bo Olsen, som har bevæget sig ud til kirkefremmede. Og en god snak med dem har ført til indsigt og en gensidig respekt. Præst Niels Peter Hedegaard vil stille spørgsmål, som kan udfordre vores opfattelse af Bibelen. For skal vi forstå alting i Bibelen bogstaveligt? Endelig zoomer vi ind på et samfund i konstant bevægelse. Men hvad med kirken? Skal den følge med? Eller skal vi som kirke holde fast i traditioner og alt det velkendte? Du kan glæde dig til en spændende dag sammen med et par hundrede andre fra hele landet. Der bliver selvfølgelig også god tid til hygge og til snak. Vi ses.